bankpakke, der altså nærmer sig, er dog ikke nok til at løse problemerne et sted i Roskilde efter Roskilde Banks store kollaps. Inspireret af landspolitikere vil de lokale politikere der nemlig lave deres egen hjælpepakke, der skal sætte skub i Roskilde og indgyde ny optimisme i lokalsamfundet. Vi prøver at se, om vi kan lave sådan en lille lokal krisepakke, hvor vi sætter lidt mere gang i turisme, så der kommer nogle flere, der kan handle med dig hver torsdag her, eller hver onsdag og lørdag. Ja, lige præcis. Ja. Det er ikke så sjovt at være handlende i Roskilde, som det har været. Efter Roskilde Banks kollaps er mange blevet ramt på pengepungen, og nu mener lokalpolitikerne, at der bør laves en hjælpepakke for at sætte skub i byen. Jeg synes ikke, det er rimeligt, at vi som byråd sidder på hænderne og ikke tager nogle initiativer til at gøre noget. Ideen er, at Roskildeparken skal indeholde en bevilling af kommunale penge, så trængte virksomheder kan få gratis rådgivning. Det drejer sig blandt andet om de ca. 1400 erhvervskunder fra Roskilde Bank med en tvivlsom økonomi, som andre banker ikke vil have som kunder. Derudover skal der sættes penge af til at forbedre byens image og trække turister til, for eksempel gennem reklamer i tv. Jamen, hvorfor ikke udnytte det og trække turister til? Her på gågaden er der folk, der tror, at parken kan bringe ny optimisme til byen. Det tror jeg helt sikkert. Jeg er så en af dem, der er blevet fyret i den forbindelse. Ikke specielt med Roskilde Bank, men nedtur i det hele taget. Men hvis jeg så må sige noget, så skal jeg ikke lave torvet om. Nej, det er heller ikke det, der er planen med det. Vi vil godt bare have nogle flere aktiviteter her på torvet, så der kommer til at ske noget. Men enhver hjælp vil være velkommen. Mens politikerne på Christiansborg forhandler om en bankpakke til en pris af op mod 100 milliarder kroner, ja, så bliver Roskildeparken af en langt mindre kaliber. Men præcist hvor mange lokale skattekroner den skal koste, er endnu ukendt. Jamen, det har jeg slet ikke nogen idé om nu. Altså, jeg kan jo tage samme udgangspunkt, som jeg har gjort i Folketinget. Man har jo talt længere om en bankpakke der, uden rent faktisk at vide, hvad indholdet skulle være i den. Og det her forslag om Roskildeparken er ikke blevet behandlet politisk i byrådet, men de fleste, der følger sagen, forventer, at politikerne, et flertal af dem, vil være positive over for Roskildeparken.